Hej alle sammen, velkommen til den her video i dag. Så skal jeg bare lige sige, at jeg skal i suge. Og så kommer jeg nok til at filme, så husk at gå ned og like og subscribe på net. Jeg er virkelig dårlig til det. Jeg prøver mit bedste. Jeg har aldrig prøvet det før. Det er sådan en hel video. Men jeg ved ikke, om jeg kan finde ud af at lægge den ud. Ellers kommer der ikke nogen video ud. Det er kun måske, der kommer en video ud. Men det bliver jo heller ikke en særlig lang video. Det bliver sådan 10 minutter eller sådan noget. Men jeg kommer også til at lave flere videoer. Shorts, hvor jeg filmer nogle af dyrene og sådan noget. Men det bliver en meget hyggelig dag. Og alle er velkommen til at være med på nogle af videoerne. Eller mange af videoerne. Det var den jellyfish, vi købte derhen. Min bot er gået i stykker. Jeg kan godt lide den sound. Må der er på rosen. Det er en. Det føles underligt. Okay. Så husk at gå op og like og subscribe. Det gør mig virkelig glad, hvis I gør det. Jeg har kun 8 abonners. Og likes, der har jeg sådan over 100, men jeg vil gerne nå en halv million inden for 2 år. Så gå op og like og subscribe. Det gør mig virkelig glad, hvis I gør det. Og så lægger jeg også mange flere videoer op, end jeg allerede gør i forvejen. Så lægger jeg sådan 10 op om dagen. Og så håber jeg, I vil se dem. I må gerne lige skrive ned i kommentaren, hvad I synes om min kanal. Og jeg kan ikke gøre for, at jeg hedder O. Det var grund af, at min kusine, hun skulle finde min kanal, og der var alt for mange, der havde mit navn. Så der blev jeg lige nødt til at skrive O. Og så nu kan det ikke komme tilbage igen, som det jeg havde før. Nu gider jeg ikke at gøre det, så det var lige det, jeg skulle sige. Så husk at like og subscribe. Jeg tror faktisk, de henter mig om 20 minutter. Oh my god. Jeg har lavet den her video om virkelig mange gange. Jeg har lavet den om 20 gange. På grund af min mor blev ved med at snakke med en eller anden, som jeg ikke gider at sige navn på. Jeg ved ikke, hvad det her er. Jeg synes, det er sådan en lille dut. Og det kan ikke komme af. Og det er ikke en busmand, nej.